I dag er vi taget ud til Sulelænget i Magtenbølle, hvor der i går aftes var et musikarrangement. Og det vil vi gerne have dig til at fortælle lidt om, Jørgen Bjerring. Jamen, det var på mange måder et sjovt arrangement. Det var ekstraordinært i den forstand, at vi jo normalt har musik og brunch her. Men det var et aftenarrangement i går, hvor vi startede med sandwiches og en øl og et glas vin til publikum. Og så gik et mexicansk band på et seksmandsorkester, som var fløjt direkte ind fra Mexico til at starte deres Danmarksturné her i Magtenbølle. Det er vi jo lidt stolte af. De er venner af huset, kan man sige, fordi det er faktisk tredje gang, de har været herinde for de seneste 6 år. Og så skal de videre på turné. Her på Fyn og Langeland, der spiller de den 12. september. Kommer de ud i Jens Galschiøts meget spændende galleri derude i Næsby. Den 4. oktober skal de ud i Bakkegården i Højby, hvor der er nogle aktive folk, der også laver musik og mad-events. Og endelig så skal de til Rudkøbing den 5. oktober, hvor der også er et lignende arrangement på Hotel Scandinavia. Altså jeg kan høre, hvis de ikke nåede at komme herud i går, så kan folk da lige følge dine anvisninger og tage et af de andre steder. Det vil jeg bestemt anbefale. Det er et virkelig underholdende orkester. De er meget, stor musikalitet og meget forskellige art med deres musik og deres knaldgode samsange. De er helt fantastiske, synes jeg. Men I ligger jo ikke på den lade side, fordi nu får I travlt, der kommer en weekend nu, som du heller lige må vi fortælle lidt om. Ja, vi glæder os rigtig meget, især hvis vejret holder, til næste lørdag, den 7. september, hvor vi skal have et arrangement Blues i Bakkerne. Og det er bogstaveligt talt i Bakkerne. Vi har jord til vores ejendom her, og vest for gården, der har vi et flot bakkelandskab, som vi glæder os til at vise frem for folk. Og så bliver det krydret med 3 rigtig gode bluesbands. Ej, kan vi ikke lige komme op og se det sted, det skal foregå? Meget gerne. Nå, vi går over en lille bro herhen. Er det den eneste vej, man kan komme herhen? Nej, vi har faktisk forberedt det sådan, at vi har en markvej, som fører op fra Magtenbøllevej og ned på marken her. Så ideen er, at dem, der ikke vil gå så langt, de kan parkere her. Ja. På det her areal, og så foregår tingene lige deroppe bag det første bakkedrag. Og så sagde du, det var lige deroppe bag ved det første bakkedrag. Ja. Skal vi ikke gå derop? Det synes jeg, fordi det sjove er jo også, at landskabet ændrer sig. Jeg er selv så begejstret for landskabet her, med at du oplever tingene fra nogle nye vinkler. Ja. Og det er præcis det, man gør, når man deltager i sådan noget som det her, at man kommer ud og nyder naturen og landskabet. Er det din mark? Det er vores mark, ja. Og jeg betragter det faktisk som en vigtig del af kulturhistorien. Ja. Altså, alle som kommer og ser vores gård, de synes jo med rette, at det er en flot gård, og at det jo er kulturhistorie. Sådan en næsten 250 år gammel bindingsværksgård med stråtag og det hele. Men jorden her, at der stadig hører jord til ejendommen, den jord, der har hørt til de sidste 200 år, det betragter jeg som en del af kulturhistorien også. Ja. Fordi du ved, der er jo solgt massevis af jord fra til lokale større bønder, nabogårdene har købt jorden op fra de mindre gårde. Ja. Men det er ikke sket på vores gårde. Jamen har du mere end den her mark? Ja, vi har faktisk en del mere. Mange bliver overrasket over, at vi har så meget jord. Altså, enhver storbund griner jo af os, hvis vi siger, at vi har meget jord. Men der er som sagt den jord, som kunne rødføde en familie i tidernes morgen. Ja. Hvad har der vokset her? Der har faktisk været havre på marken her. Jeg er havren, jeg har bjæller på. Og nu ligger bjællerne i bondemandens lade. Ja,
Ej, men sådan en lade har du da ikke, vel? Nej, jeg er ikke selv bondemand. Desværre havde jeg nær sagt, men jeg er selv vokset op i byen, men jeg nyder landskabet. Men ja. jeg er aldrig blevet vant til det med maskiner, så vi har forpagtet jorden ud. Ja. Og faktisk har jorden været forpagtet ud meget længere tid, end vi har boet her. Vi har boet her i 20, i 26 år nu. Ja. Men også før vi kom til, stod verden stille på gården, kan du sige. Historien er ultrakort fortalt, at en bondemand og hans kone og deres to børn købte gården her helt tilbage i 1941. Og så skete der det, at bondemanden Ove Jensen hed han. Han blev syg og døde allerede i 1977. Ja. Blev syg i 70, døde i 77. Ja. Og fra da af har livet på gården stået stille som bondegård. Men det gode er jo så, at gården er blevet bevaret. Man har ikke revet nogen staldbygninger ned og så videre, så derfor har du en intakt firlænget bindingsværksgård. Ja. Fordi forretningerne er gået i stå, kan du sige, og jorden er blevet lejet ud til, til en lokal bondemand, som så har drevet jorden. Dyrene er sat ud af længerne. Kan du lige lynhurtigt fortælle, hvorfor det hedder sulelænge? En sulelænge, det er en helt bestemt konstruktion, du kan sige en gammel vikingekonstruktion, hvor sulerne, søjlerne, står nede midt i bygningen og bærer taget. Ja. Altså, det er en upraktisk bygning set med nutidens øjne, fordi de der suler, søjler, står midt i rummet og tager plads op for store maskiner og alt muligt, der skal ind i en moderne stald. Ja. Men igen, det er bevaret her, fordi at der ikke har været dyr på gården så længe, og at så dem, der har boet her også før os, har sørget for at bibeholde det, ikke rive længen ned, selvom den jo var dybest set utidssvarende. Vi har så formået at putte noget nyt liv, noget helt andet liv i det end bondegård, nemlig etableret en form for kulturhus. Og det er rigtigt, I har sørme fået pustet liv i den gård. Der sker rigtig meget. Ja, altså, der er sket ekstra meget, kan man måske sige, efter at Ingrid og jeg, vi gik på efterløn, så fik vi tid til at interessere os for nogle nye ting og sige til hinanden, skal vi ikke prøve at puste lidt liv i de her gamle, mere eller mindre forsømte bygninger, som står på landet. Vi fik jo også økonomisk støtte. Det hører med til historien, at Realdania har jo haft flere kampagner, hvor de gerne vil hjælpe med at skabe liv på landet, hjælpe med at holde gang i den gamle kulturhistorie, den gamle bygningshistorie. Så der var vi på et tidspunkt tilbage i 2012 så heldige eller dygtige og komme med projektidéer til Realdania, som de så belønnede med 100.000 kroner. Ja. Og det gav os et lille skub til at komme videre. Jeg kan love dig, at vi har puttet langt flere penge i det end Realdania. Ja. Men de gav os den moralske og økonomiske støtte til at komme videre ud over stepperne. Og det er vi dybt taknemmelige for. Altså, nu har vi næsten fået pusten. Nu må vi da videre op ad bakken her. Er det her, de skal stå, musikerne? Det er præcis her. Nu skal du se. Vi har faktisk været oppe med en græsslåmaskine for at lige slå stubbene. Stubbene står ret højt her, og de kan godt genere, hvis nu det er drøn godt vejr på dagen den 7. september. Så hvis man kommer i sandaler, så kan det være lidt ubehageligt at gå i de der stive stubbe. Så her skal scenen stå. Der bliver en overdækket scene til de tre bands, som kommer i løbet af dagen, altså fra kl. 12 til kl. 17. Og så kommer der to mindre telte her, hvor vi
har lidt udskænkning, ja. og folk kan sætte sig i skygge, hvis det bliver nødvendigt. Ja, ja. Men man skal ikke tage højhælersko på herud, kan jeg se. Nej, man skal tage noget fornuftigt fodtøj på, også fordi vi vil hellere end gerne vise landskabet, ja. Frem. Du spørger selv til bakken der, ja. og på den anden side af bakken har jeg for en del år siden plantet noget skov, som faktisk er i god vækst. Ja. Så vi har kort fortalt noget miljø. Det er ikke bare mark, vi har på vores 9 hektar jord. Vi har nogle oaser, som jeg kalder det, i form af den bevoksning, som du ser lige der på barktoppen. Du ser et vandhul derovre. Der er et andet vandhul op bagved. Ja. Der er noget skov op bagved, og alt det vil vi hellere end gerne vise frem på dagen. Ellers kan folk jo lige selv gå derop. Præcis, det er også ideen i det, at man snuser lidt og tager en øl i hånden og går en tur og ser landskabet fra de nye vinkler. Ja. Det er så afvekslende. Ja. Det er sådan en lise for sjælen, så jeg kan slet ikke forklare det. Nej. Inger og jeg, vi placerede for mange år siden en bænk op på barktoppen, og der nyder vi at gå op og tage en kop kaffe en gang imellem, også med børnebørnene, fordi de har jo også den frihed, som vi andre havde som børn, til at løbe op ad markerne eller op ad, af markveje og stiger til barktoppen, og vi nyder det alle sammen med en kop kaffe og et glas saftevand, eller hvad vi nu har med. Så er det bare om at komme her og så slappe af og nyde det. Og du har sørget for godt vejr, kan jeg se på vejrudsigten. Ja, jeg har ikke selv turet at kigge på vejrudsigten, men det bliver vi nødt til på et tidspunkt. Ja. Fordi vi har rent faktisk en plan B. Forestil dig, at det styrter ned på lørdag. Så er plan B, at vi faktisk laver arrangementet nede på toften, nede i byen. Ja. Så det bliver stadigvæk med en udendørs scene, men det bliver mere sammenpresset. Lørdag den 7. i bakkerne, bluesmusik. Man behøver ikke at tage mad med, for I sælger mad, men man må gerne. Man må gerne tage en madkurv med, hvis man har lyst til det. Men jeg lover dig, vi sælger pølser og koteletter eller andet godt. Og en kold øl, et glas vin, kaffe. Ja. Så vi har sørget for, at folk kan købe til en billig penge, hvad de måtte få nødvendigt. Ja. Men man er som en velkommen til at tage en madpakke med selv, eller en madkur, hvis man har lyst til det. Skal man også have tæppe med at sidde på? Det vil være en god idé. Vi har opfordret til, at man tager en klapstol under armen. Men vi sætter selv nogle borde og stole op, men vi ved jo ikke, hvor mange der kommer, fordi det er et gratis arrangement. Så måske kommer der flere, end vi har ligesom dækket op til. Hvad siger du? Er det gratis at komme? Ja, vi har faktisk fået støtte fra Assens Kommune og fra Nordea-fonden til det her arrangement. Og det er vi selvfølgelig glade for. Det letter arbejdet meget, at vi kan gøre det til en gratis koncert. Så har vi ikke nogen forpligtelser forstået på den måde, at hvis det nu står nede i stænger, og arrangementet må blive noget andet end plan B, så er der ikke nogen, der står og er sure over, at de har betalt billetter. Nej, det er rigtigt. Det er den ene ting. Og den anden ting er, at vi vil have liv på landet. Og vi vil kunne lave en gratis koncert, ligesom de gør inde i Odense i Kongens Have. Ja. Hvorfor skal det kun være derinde, der er gratis koncert, tænkte vi. Og så søgte vi Assens Kommune og gav gode begrundelser for at de skulle støtte os, hvilket de har valgt at gøre. Det er vi glade for. Og Nordea-fonden har gjort det samme. Så er det bare om at komme afsted her ud til Magtenbøl på lørdag den 7. september. Det vil være dumt andet, klokken 12-17. Hvem spiller? Jamen ved du hvad, det gør H.P. Lange, som mange kender. Han er en inkarneret bluesmusiker og drøn god.
don't you know, don't you know. Well, now your man is back in town. Og så kommer der et festligt band, vil jeg kalde det, fra Odense, som hedder Evil Sons of the Blues. Bluesens onde sønner. Ja. Og de er bare skide gode. De har spillet på Dexter flere gange. Lord, I don't see how it's done. She got a pocket full of money. Little girl, don't try to put me on. Come on, little baby. Yeah, come on, come on, boy. Så kommer et bluesband, Harpin Wolf and the Black Sheep, og de er lige så gode. De har spillet til mange ølfestivaler rundt omkring i landet, og de spiller faktisk også på åen i Odense, på sejlbåden. Ja, ja. Muligvis har nogen hørt dem der. Ja. De kører også bare klatten. I don't need more clothes if I'm not freezing. And I don't want a love that I can feel. I can't use a pretty lie just to help me pass my time. Love only matters when it's real. I only want the things that matter. I only want things that you can share. Don't give me diamond rings, all those so-called finer things. They don't matter when they are not dead. Så det bliver sjovt. Er det tre bands, så? Det er tre bands hen over de 5 timer der, ja. Tak skal du have.